Hygge hejsa, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Den her gang, der skal jeg lige køre med flaks igen, for jeg har jo så spist standardhaløjt over i, men nu skal vi lige prøve at fræse lidt grus her en gang. Jeg tror, hvis det er det, vi kan kalde overbelastning, det er. Et stykke konverterkabel, som åbenbart ikke kunne tåle mosten. Så at konverterkabler er ikke lige frem lige det, der er bedst. Så der kan man lige se karossen her. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med. Og på gensyn næste video. Hej!